Mosemanden er død! Nej! Lagt af. Når jeg går, så derfor. Okay, folkens, tryk tab. Kan man se ens tast? Og det er for at åbne døren. Gutter, jeg hører mærkelig visken. Og jeg ser en mærkelig mand derude. Er det dig? Skal jeg gå ud? Jeg går ud og hilser på ham. Det er en mærkelig kvinde. Nej! Ej, gæld! Gutter! Gutter! Hvad? Åbn så for her. Åbn døren! Gutter! Hvad nu? Der står noget på væggen. I kill you. I kill you. Hey, det er faktisk I will kill you. Grammatisk stavefejl, vi har lige her. Ja, fortæl det, Mosemand. Det er noget af en seng, det her, gutter. Stay in the light. Vi skal tænde noget lys, gutter. Så kan hun ikke komme ind. Lys på hinanden, så kan hun ikke komme ind. Okay, Nej, vi skal tænde noget lys. Jamen, strømmen er ude. Jeg hører hende. Så skal vi tænde for lys. Nej, gutter, bliv nede i kælderen. Gutter, Hvem er det, vi kan høre? hvad helt? Sluk jeres lys, sluk jeres. Nej, vi skal være i lys. Okay, jeg er bange. Fuck, jeg er bange. Stop med at være bange, din nørd. Nej, monster kan ikke høre hende. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Nej! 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 Hvad er det der for en kvinde? nødt til at lukke hende ned i kælderen. Vi ses, Daber. Hvorfor er jeg bag os? Oh my god! Luk døren, luk døren! Okay, hun kan ikke finde ud af at åbne døre, vel? I skraldespanden. Okay, kom og åbne døren! Nej, ikke efter mig! Kan jeg låse døren? Hjælp! Nej! Hun er lige bag dig! Nej, luk stadig med dig! Vi skal ned i kælderen igen. Hun kommer. Men ned i kælderen, skynd dig ned i kælderen. Hun er der. Hun kan finde ud af at åbne døren! Jeg dør! Du skal bare løbe rundt om et eller andet. Nej, Mosemand! Nej! Gå så væk med dig, din klamme killing. Din syge bitch. Oh shit. Stop for Michael, det Er det måske ikke lidt dumt, at vi tager den nyt map? Nu ved vi ikke, hvor generatorerne. Vi ved heller ikke, hvor den var på den anden map. Det kan være, den er nemmere at finde her. Okay, gutter, vi skal finde generator. Jeg har fundet den! Har du fundet den? Det er generatoren! Der er et eller andet hemmeligt, et eller andet farligt hen ved klaveret. Prøv at gå hen og kigge på det. Jeg tror, der er noget farligt. Det er kvævelkurp, gutter! Ja. Ja. Nej. Jeg skulle lige til at spørge, kommer monstermanden ikke snart? Okay. Gå ned og fix generatoren, Mosemand. Hvad fuck? Mosemanden er død! Nej! Ja. Åh nej. Hvad? Mosemanden er død! Hvad? Hvorfor har hun patter? Er der noget, der hedder nudity? Det vil jeg håbe. Ja, der er ikke. Det forsvandt. fuck. Gå nu og fix Okay. generator. Nu er fix. Dæk mig. På et tidspunkt, så hører du noget, der hedder... Så hører du sådan... Pst, pst. Så skal du fandme bare kigge rundt. For så kommer den sprintende på et tidspunkt. Generatorerne på. Nej. Mosemand. Er du i live? Skal vi se, om hun er bange for lyset? Tror jeg, hun er. Hvorfor inviterede vi ikke HF? Men vi går lige herind. Så lige om der er nogle crosses. Fuck. Jo, kunne du ikke have lagt af det? Okay, så de er bange for lyset, så skal man bare lyse. Dæk bagud. Jeg dækker på. Vi skal være ryg til ryg, bro. Jo, vi er ikke helt ryg til ryg. Nej. Men det går. Lige indtil en af os dør, så er vi begge to færdige. Dæk mig. Væk mig. Der var der også et kors Get derovre. out of big fat titties out my fucking face. Stor bæst. Okay, vent. Hold lige øje med den. Ja. Den er væk. Take the balls, man. For fuck's sake. Excuse me, what the actual fuck? Generator is down. Now we turn on the light and we are in the city. I hear, bitch. Stupid cow, get away from the stairs. No, you cannot call a cow stupid. That is against the rules.
I'm so sorry. You are a piggy. A little piggy. Liar, pants on fire. Du er klar over, at de bukser, de burde flyve. Nej! Vidste du, at Rasmus Søndergaard bliver kaldet for Rasmus Søndergaard, fordi hans fornavn er Rasmus, og hans efternavn er Søndergaard? Vidste du, at Rasmus Søndergaard bliver kaldet for Rasmus Søndergaard? I'm not understanding what you are trying to tell me, sir. Could you please leave my clear? Jeg har fundet det sidste kors, dæk mig. Vi skal tilbage hen til generator. Den er ovenpå. Den tramper rundt lige ovenpå. Der! Jeg holder øje med den. Tænd for lyset. Hvor ist flashen? Hvor is die flashen? Hvad fanden laver du deroppe? Hvad fuck? Bro. Du fucking hoppede. Jeg har været med Mosman, og så enten at spille Angry Birds lige nu. Geometry Days, og så råber han, at vi skal gå ud for det bold. Ja, du har ret i en af dem, kan jeg sige. Stop! Stop! Okay, du leder ned, når jeg leder om. Jeg kan godt høre dig, din fede trampertøs. Led ned, når jeg leder om. I got $50. You know what I got? I got this feeling inside my bones. Prøv at se, han hopper sådan lidt. And under the lights where everything glows. Oh, when I hop and I'm getting you close. When the moon's right, you're already gone. So just imagine, just imagine, just imagine. Finally. Hvad betyder det der med rød lys? Gul lys? Det betyder, at vi har rigtig meget lys tændt. Ja, sådan der gik generatoren. Jeg fik sådan lige, hvis jeg ikke dør. Gutter, I skal huske, man skal wipe water, vi skal ikke finde kors. Jeg skal pilgå. Hvad er det? Hvem fanden er det? Nå, det er dig. Den er sgu nok ikke Mosemanden, når han smutter, ikke? Nej, men jeg synes bare, der var en eller anden, der kriblede og kravlede. Du kunne godt ligne et monster, siden du var fucking skaldet. Bro, du går bare forbi vand. Tjek vores tasks. Jeg skal ind og have mine bones. Godt til kalk. Selvfølgelig skal du på bones, dit fede dyr. Fuck dig. Hvad skal du have på menuen, mand? Hvad er monster først spawnet nu? Undskyld, hvad fuck er det der? Tænd for helvede. Bro. Nødt! Nå, lyset stop til. Er det dig, der tramper rundt? Nej. Hun er lige her. Hvad så, bedstemor? Ind i lyset med dig, din lille taber. Bedstemor, du er en kælling. Oh fuck. Bedstemor! Skynd dig at tænde noget lys. Oh fuck, bedstemor, kom ikke! Bro, det var fandme tæt på det der. Godt, jeg kan have den. Ikke tænde noget lys. Vi kan kun have 3 lys tændt. Fuck! Nej! Bedstemor! Hjælp! Jamen jeg har jo bedstemor efter mig.
Tænd generatoren, hun er efter mig. Jeg har gjort det, jeg har gjort det. Ja, kom herned, bedstemor. Fuck, det var klotslaget, det der. Føj. Bedstemor. For helvede. Det må du ikke. Safe. Bedstemor, din bitte pølsefinger. Nej!